Ja, en lille situationsfornemmelse her fra Barcelona, hvor jeg er nede og holde foredrag i FC Barcelona, og så er det blevet morgen, og jeg tænkte, nu skal jeg have min fysiske aktivitet. Og hvad er bedre, når der er sådan en gang urban jogging her? Der er masser af muligheder. Det er bare på med skoene og prøv at se en bakke, der ligger derovre. Det er jo helt fantastisk. For enden af den ligger Parc de Miguel, som skulle være Gaudis park, og jeg løber over og kigger på den. Så husk, når du er ude og på arbejde, eller du er til konference eller anden årsag i udlandet, på med løbeskoene og ud og få dig nogle oplevelser. Jeg er lige gået forbi tonsvis af børn, som er blevet fuldt i skole, med skoleuniformer og på rulleskøjter og løbehjul. Så der er nok at se derude. Oplevelser, som man ikke får, hvis man bare gør det, alle de andre gør. Så god fornøjelse. Nu har man valget. De har sørget lavet en lang udendørs rulletrappe. Og hvad tager folk? Tager de trappen, eller løber de op? De tager trappen. Hvad tror jeg gør? Løber op. Det er gratis. Der er masser af god motion i det. Afsted. Se de samme folk. Nu kan du se, at de samme folk kommer op ad trappen. Jeg har løbet. De er gået. Jeg tror, der har det bedst lige nu. De får øje på mig. Det er pinligt. Vi ses. Så er jeg nået op på toppen. Jeg ved ikke, om I kan se de fantastiske monumenter, der ligger dernede. Jeg har lige været rundt en tur ned i den, men glemte at tage nogle billeder. Nu må jeg hellere tilbage til hotellet, så jeg kommer hjem til Danmark. Vi snakkes ved. Hej. God fornøjelse.